Velkommen til Julepatruljens hovedkontor. Dagen står naturligvis i Lucias tegn, og også i år følger vi traditionen med at spise god mad i lange baner. I den gamle julianske kalender faldt Lucia-dag sammen med midvinter, og det fejrede man naturligvis. Man markerede det ved at spise god mad i rigelige mængder. Så kom med over i køkkenet, så skal vi vise jer, hvordan man tilbereder årets Lucia-menu. Og jeg er i fuld sving med at lave Lucia-brød. Den oprindelige svenske opskrift fra Lucia-brødrenes bageri i Karlskrona. Putter lidt gurkemeje i, det farver helt utrolig meget. Sådan. Som er et meget sjovt krydderi. Det er jo i virkeligheden agurk. Smag på. Og så er det sådan set bare, at vi skal til at forme Lucia-brødene. Man tager sig et lille stykke dej, ruller det til en lille pølse. Sådan, og så kan man ellers lave den klassiske lussekat, som er det her S. Lucia-brødene pyntes med rosiner. Vi gør sådan der. Og sådan der. Svenskerne ynder også at lave et Lucia-elsdyr. Sådan der. Se. Sådan. Nej. Altså. Sådan. Så er der elsdyr. Så. Så kan man ud. Klar til at blive sat i ovnen og bagt. Så skal der lidt løg i. Så skal de bare stå og simre i en times tid under låg. Så bliver de møre og lækre. Vi er også klar herovre. Under de to store kaffefiltre står de friskbagte Lucia-brød og venter på at blive spist. I gamle dage mente man, at Lucia-natten, også kaldet lussenatten, var årets længste nat. Man skulle våge og bede for at holde de mørke magter væk, så lyset atter kunne vinde frem. Og man mente, at en ung pige netop denne nat kunne få vished om, hvem hun skulle giftes med. En anden tradition foreskrev, at man inden solen stod op, skulle nå at spise julefrokost 3 gange. Om denne tradition kommer fra det nordlige Skandinavien, hvor vinternatten ikke afbrydes af solen, det vides ikke. Чесать.
Det var sådan, at middelalderen flød over med gamle møbler. Og derfor så kunne man meget let lige, når man manglede noget lædertøj, bare lige tage en gammel lædersofa, klippe hul i puderne, og så havde man sådan en dejlig bluse, som jeg har på her. Det er rigtigt, vi kender det alle sammen. Rosinerne ryger af i bagningen. Så kan man lige gøre det, at man tager en lille klat lim, skolelim selvfølgelig, lige og limer rosinerne på. Hvis man ikke har tid til det, og det skal gå lidt stærkt, så kan man lige tage en sprittusch. Sådan. Sådan. Der. Se, er det ikke fint? Så er der ingen, der lægger mærke til det. Vidste I, at julepatruljen altid bruger freelance-æg? Nej, altså.